her nummer. Farmand. Det er ligesom en workout. Altså, når man har hørt det her nummer færdigt, så sveder man jo. Man kan jo ikke lade være med ikke at sidde stille. Altså, min stemning i det her, det er, hvis du virkelig trænger til at få motioneret eller løbet, eller hvad det er, så tager man det her nummer og gentager det 10 gange. Så transsveder man, tror jeg. Det er ligesom at gennemgå sådan en tordenvejr. Lige pludselig, så kommer der bare tordenvejr, og så står du der, og du har bare ikke særlig meget tøj på, og det hele, det render ned ad dig, og så står du sådan et, hvad har jeg gjort? Gud, hvis jeg tror på dig. Siden du synes, det er skide sjovt at skylle mig ned, som en lille bitte mus. Og ja, elsker problemer. Hvem elsker ikke problemer? De fleste elsker problemer. Sådan er livet jo. Livet er fyldt med problemer. Og livet er meget simpelt. Enten får du det, du vil have, eller så får du det ikke. Det er bare alle andre, der prøver at gøre livet kompliceret. Og sige, nej, hør på det her. Jeg har løsningen på det her problem. Hvis du køber det her, eller hvis du gør det her, så er livet simpelt. Ligesom en reklamesøjle. Totalt god energi. Farmand. Hvorfor hedder de farmand? Ja, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald et underligt spørgsmål, hvorfor man hedder farmand. Der er der er 3 mænd og 1 kvinde. Her kan man høre 2 stemmer. En mandestemme, Jeppe, og kvindestemme, jeg ved ikke, hvad hun hedder. Jeg kan bedst lide kvindestemmen. Jeg synes, hun er totalt sej, hende her. Hendes vibe, Jeppe, den måde han synger på, minder lidt om Kim Larsen, og det der sådan, du ved, det store mund og håret, der slynges rundt. Men jeg synes, det er totalt god energi. Så hvis I derude sidder og keder dig lidt, så prøv at google farmand. Se, hvor mange numre der kommer. Der er også et iPad-nummer, som er lidt interessant. Jeg synes, det er sjovt. Det er meget simpel tekst, hvis man kun hører omkvædet. Så på den måde er det meget, meget tilgængelig gruppe. Til trods for, at den er lidt ukendt. Altså gruppen. Jeg tror, den har insisteret 1 til 2 år eller sådan noget derhen af. Mere ved jeg ikke. Jeg har heller ikke spurgt kilden, hvis man kan sige det sådan. Men de er alle sammen imellem 20 og 30. De 4 mennesker. Og jeg tror, en af dem faktisk er forældre. Men der er ikke nogen, der skal skyde mig ned. Det er ikke faktuel information. Og så synes jeg bare, nogle gange det er rart, at det er det her lidt rock and roll, du ved, lidt skæv stemning, end det helt mainstream. Det er i hvert fald ikke mainstream. De skriger lidt. Måske har de halsproblemer efter, de har sunget 3 sange. Både Jeppe og kvinden. Den lyshårede kvinde der. Publikum. Er I ved at svede derude? Fordi der er lige nu måske 26 grader. Hvordan holder I ud, at der ikke er aircondition nogen som helst steder i Danmark? Håber, I har en hyggelig uge, og vi ses nok lige om lidt. Jeg hedder A, og det var så nummeret for farmand. De har jo også været til Nakkefestival. Og det sjove er, jeg kender faktisk personen, der stod for Nakkefestival. Så alting skal der kun 7 punkter på. Så slutter det hele. Ligesom uendelighedstegnet. Farvel. Fra A. Debut på P6 Beat.